Hej og velkommen ombord på min lille videoblog igen. Nu er jeg jo rigtig gået on air, og en af de ting, som jeg kom til at tænke på, at jeg ville tage fat på med det samme, det var faktisk værdien af at bruge video i sin markedsføring. Jeg ved ikke, om du har kigget ind på forskellige hjemmesider. Jeg synes samtidig, når man surfer rundt på en hjemmeside, så kan den godt være frygtelig statisk. Stolpe op og stolpe ned med tekst og tekst, og måske nogle billeder, og så en enkelt flash ting, som lige laver lidt dillerdaller. Der synes jeg, det kan være spændende at krydre en hjemmeside med lidt video. Jeg har jo selv gjort det, ved du, du er selv inde og kigge på det nu. Det jeg har gjort, det er, at i stedet for at have en lille skriftlig videoblog, så laver jeg den her videoblog. Og jeg har simpelthen købt sådan et lille bitte kamera her, et Mino HD, det er optaget HD-kvalitet, verdensklasse kvalitet, og så er der et stykke redigeringsværktøj med, som selv jeg, nørd, kan finde ud af at redigere med. Så det kan jeg anbefale, at hvis du har lyst og gerne vil prøve kræfter med dine egne evner foran skærmen, så vil jeg bare sige, at jeg har fået positiv respons ved det, og det tror jeg også, du får, hvis du går online på din hjemmeside med lidt video. Der er selvfølgelig forskellige grader af det. Man kan sige, hvis du har brug for en lidt større virksomhedspræsentation, hvor for eksempel fabrikschefen fortæller lidt omkring, hvad er det for nogle ting, der er i gang i nede i produktionen, så er det nok ikke sådan en her, man skal bruge. Det er den ikke god nok til. Så skal du nok ind og alliere dig med et lidt mere professionelt produktionsselskab. Men hvis du har lyst til selv at fortælle noget, hvis du har lyst til at lave en intern blog på jeres intranet og fortælle medarbejderne noget, så synes jeg, det er en god idé at gøre det på den her måde. Men husk, lad være med at gøre ligesom jeg med altid at stå statisk op foran en baggrund. Film, når du kommer i tanke om tingene. Jeg har altid den her i tasken. Film, når du kommer i tanke om det. Film, mens du sidder på løbebånd eller på en cykel, eller hvis du er ude at køre. Og så kan jeg kun sige til at begynde med, det handler om at øve sig og øve sig og øve sig. Så lige pludselig så sidder den i boksen, og så er det sådan en one-taker, hvor du ganske naturtro kan gå på tv, havde jeg nær sagt. Så prøv det. God fornøjelse. Vi ses.